Fuck, mand! Er du overhovedet klar over, hvorfor du skal dræbe mig? Hvad? Den kanariske skal jo sikkert bare rydde mig i vejen, så jeg ikke sladrer. Jeg er ligeglad med, hvorfor. Jamen, vil du slet ikke vide, hvorfor? Jeg så, at den kanariske køre en mand ned. Og jeg er sikker på, at det var planlagt. Hvornår? I forgårs. Det var Don Kanarisk, der myrdede Thomas så. Hvem er Thomas? Min bedste ven. Det er jeg ked af. Er det derfor, jeg skal dræbe dig? Han skal vel bare have lukket munden på mig. Jeg kan ikke mere. Jeg kan ikke klare det mere, det her. Jamen, hvorfor gør du det egentlig? Penge. Penge, der kan betales tilbage med dit liv. Skylder du Don Kanarisk penge? Det er helt forkert, det her. Det er jo Don Kanarisk, der skal dø, og ikke dig. Skal vi gøre det? Gør hvad? Finde Don Kanarisk? Ja. Just to breathe. Sometimes I need you to